Hej løjse folkens, og velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som lærer dig, Mr. Forsing. Og skal vi bare se at komme i gang? Jeps, jeg er Manchester United, og det bliver satme godt nok sjovt. Og vi skal møde Real Madrid, mand. Oh my god. Det bliver sjovt, det her, for satan. Nå, det var ikke andet for, end at komme i gang. Ej, den kan han sgu ikke nå. Ja, ja, første skud på mål. Det var mig. Det var mig, som der havde første skud på mål. Ah. Sådan der. Udmærket. Wow. Ja, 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 ja. Og vi har Lindegaard på mål. Ja. Ah, det var lidt noget skidt det der. Skal der bare presses da? Hold da op. Ej. Hold da møg. Ah, piss os. Hvor sat med heldig han fik den der. Så. Sådan der. 1-0. Whoopty. Og jeg skal måske lige fortælle, at lyden nok er lidt høj, men jeg skal lige fortælle, at vi har startet en ny sæson, og jeg rykkede ikke op i den her gang, så det er rimelig vigtigt, at vi får den op at køre, tror jeg, eller får nogle, i hvert fald en masse point her. Sådan der. Ah, troede lige jeg kunne kaste langt, så kan jeg ikke det alligevel. Form.
Okay, men jeg presser rimelig godt her efter 20 minutter foran 1-0 og alt muligt lækkert. Ah, det var skidt. Kom nu. Ej, det er godt spil. Så skal du lige spille igen, der ja. Ej. Det var altså meningen, den skulle falde til en anden en der. Hvorfor spiller den ikke, når jeg beder den om det? Ned med ham. Ned med ham. Og den der. Det bliver altså lidt snævert nu. Det er fandme godt set, det der. Ja, et skud på mål, et skud på mål. Ja. 1-0 i første halvleg, og altså vi har godt nok mistet lidt af boldbesiddelsen, men det skal nok gå, det skal nok gå. Lad os se. Ja, de har kun haft et skud på mål. Altså, det kan man sgu ikke brokse over, det kan man sgu ikke. Ej, jeg troede lige, det kunne give mig et hjørne, det der. Ej. Nej. Hvorfor tager jeg ikke den bold til mig i stedet for? Jeg var helt fri og offside og offside-fri og alt muligt. Spiller han ham igen, ja. Det er fandme godt spil. Endnu bedre taklet. Sådan der. Udmærket. Så. Ah, pis os. Ah, det var altså ikke meningen, det var til ham altså. Ah, det var han vist ikke med på. Og hvis det giver hjørne, og det gør det ikke.
Bum! Lige på. Det er sgu okay. Ah, den skulle altså have været længere indad. Der skulle da frispark, dommer. Okay, det var et skud på mål, må man sige. Men det gav da også bolden, det går nok. Ah, det er så skidt afleveret, det der. Og der er væk med den. Ah, det var Rooney sgu ikke med på. Den der var han med på. Bum! 2-0. En værmøl, sådan. Ja, det er så en trælscene, fordi at han smider bolden væk. Og så jeg simpelthen, han tager fordelen ved at gå hen og score. Ah, nu holder han. Godt, Lindegaard. Så løber vi vel bag. Ej. Og det er så mening, at jeg vil have den anden spiller til at komme og... Og den der. Udmærket. Ja, hvorfor ikke? Kom igen, siger jeg bare. Prøv lige. Ah. Kom nu, han er én mand. Bum! Ej! Det kunne være så frækt, hvis jeg lige havde fået den loppet over der. Nej, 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 nej. Den skulle bare have blevet smidt ind over den der. Satan. Der var en skubber. Fem godt læst. Det er lige lidt for skæv hver gang. Lidt noget lort. Wow, offside. Sådan. Det var jeg. Bare op ad med den. Offside igen. Hold da op. Skud på mål. Sådan. Og 2 minutter tilføjet.
Ej. Jeps, men det blev da til 3 point den her gang. Så tusind tak, fordi I så med, folkens. Og så må vi håbe på, at vi kan fortsætte den gode steam. Og ja, så blev han lidt sur. Men ved I hvad, folkens? Tusind tak, fordi I så med. Indtil næste gang.